Når man skifter bopæl i forbindelse med jobskifte, er der mange praktiske ting, der skal falde på plads. Det gælder naturligvis ikke mindst, hvis man er tilflytter fra udlandet. Derfor har vi samlet en bred vifte af trygt materiale, der indeholder en masse gode råd til virksomhedens nye medarbejdere. Materiale kan udleveres, når kandidaten er til jobsamtale, eller det kan sendes sammen med ansættelseskontrakten. Det kan også være tilflytterservice eller bosætningskoordinatoren, der udleverer det. Det vigtige er, at tilflytteren får materialet og derved oplever den gode service og det gode værtskab. Husk, at velkomstmaterialet som minimum bør laves på dansk og engelsk, og husk at opdatere det og tjek, at oplysningerne er up to date. Også det sociale aspekt er utrolig vigtigt for at fastholde den nye medarbejder. Derfor er nogle kommuner begyndt at uddele gratis billetter til et par attraktioner og arrangementer for at få tilflytteren ud i lokalmiljøet. Men også byens internationale miljø er vigtigt for tilflytteren. Så det vil også være en god idé at hjælpe ham eller hende med at få kontakt til det. På samme måde kan der arrangere særlige arrangementer for tilflyttere. Det kan f.eks. være kafemøder, cook talk, cultural awareness arrangementer eller workshops om bank- og skatteforhold. Du kan hente mere inspiration til den type af arrangementer under temaet fastholdelse.